Ja, så bliver det jo fredag. Og det betyder, det er den 7. december dag. Og nu skal der bare skæve op. En pose chips. Rigtig dejligt, det må jeg sige. Det kan vi rigtig bare bruge til noget. Det vil jeg sige. Så det skal være faktisk i samme julekalender. Holly Original. Det er også dejligt. Der så at det gode fortsætter i Kvitt Strabelov med, hvor de 10 næste er forhåbentlig 10 juletræer. Men der synes jeg lidt heldig. Julemand. Det var det vel nok også fedt. Nu har vi 3 julemænd. Og kun 6 fra 50.000. Det er positivt. Det må jeg sige. Vi ses i morgen. Så, fredags update. I dag er min fantastisk dag. Fordi at i dag begynder weekenden. Det er jo dejligt. Og ja, det er jo fantastisk. Og der er weekenden med, hvor vi sådan lige skal have afgjort, hvad der skal være i weekenden også, der bliver her på efterskolen. Om, ja, hvad er det der? 38 minutter til. Det skal nok blive fedt. Det der er sket i dag, det er at... det er ikke rigtig sket noget. Vi har haft de sidste projektfremlæggelser. Så I har jo oprettet udvalg for dem, der skal stå, tror jeg. Ellers er det ikke rigtig sket noget. Vi ses! Hey guys, så skal jeg til at sove nu. Klokken er 20 minutter over 12. 24 minutter over 12. Fredag nat. Jeg har spillet håndbold i en time. Det er updaten. Så nu er mit venstre ben godt smadret. Det bliver godt med en god nat søvn. Vi ses i morgen til en endnu federe dag. Hey guys. Lørdag morgen. Den 8. Det er weekend. Det er nok lidt fedt dag i dag. Lidt gående muligvis, men fedt skal det nok blive. Så I synes der med at åbne kalendergaver. Det er nøtten. Varm tæt havedrik. En hvad er sådan noget? Bakke. Varm tæt havedrik. Det skal nok blive fedt. Nu så kan man jo lige putte under den varm varm tæt have. Og så se en god film. Sæt den jo hjemme. Men lad os gå videre med Kvitt Strabelov. En tromme. Så er vi kun 3 fra at vinde 1.000 kroner. Det er fedt. Så det er Toms
Piv uhyggelige juleeventyrs kalender. Og den 8. er... Nu skal jeg se... Der er den. Der. En chocolate. Bolsje med kaffesmag i. Det er fedt. Vi ses i morgen. Hej guys, søndag 2. advent og tid til julekalender og pakning. Ind det samme. Lad os se hvad den bringer. Hov, det var lige en god tips. Nå, det går noget. Hvordan kan jeg have en aske dem her op? Det er pludselig. De smager altså dejligt. Det synes jeg i hvert fald. Så det er jeg glad for. Og videre til Twitch krabbekalender. Det er sådan at blive fedt at se, hvad vi får nu. En julekugle. Så er nogle to fra 75. Det er ikke særlig godt der. Det er jo den forkerte vej. Nej, lad os så vi vinder noget i adventsspil 50.000. Mit hjerte. Og det var, jeg vinder ikke din styr, som så vanligt på dem. Ja. Der. Så er det Toms julekalender, vi lige stille åbner den i noget. Ja. Det er en guldbar med mintfrø, med mint smag. De smager altid godt. Det er jeg glad for. Det er to gode ting. To dårlige ting. Det er to gode ting, der var i mit Toms julekalender og min hjemmelavede julepakke. Og det er to dårlige ting, der var julekalender skrab. Vi ses. Hey guys, der det bliver en forlignet julekalender. En julelok. Jeg fredag, lørdag, søndag, fordi jeg ikke har haft selv meget tid til at lave det. Fredag og lørdag og søndag. Så det glæder jeg mig til at vise jer her i aften, søndag. Vi ses. Så er det søndag aften, og mig og Simon, vi skal til at gå i seng, men inden jeg går i seng, så skal jeg lige lave redigere min vlog. Det skal blive fedt. Vi ses i morgen.